Dette AT-forløb er kombineret af fagene matematik og idræt, og i forløbet skal der ud fra vores matematiske beregninger og metoder som idrætsfaglig viden og metoder belyses, hvordan en basketballspiller kan forbedre sit straffekast, fokuset skal primært ikke være på selve løsningsforslaget, men på refleksioner over emnet ved hjælp af de to fag. Hvordan kan en basketballspiller forbedre sit straffekast? Og vi vil gå ind i, hvad påvirker basketballspillerens præstation i et straffekast? Hvordan påvirkes basketballspilleren? Hvordan kan man ud fra matematiske beregninger forbedre spillerens straffekast? Og hvilken betydning har koordination for spillerens præstation? Hvad påvirker basketballspillerens præstation i et straffekast? Basketballspillerens præstation bliver påvirket af spillerens koncentration, som afhænger af opmærksomhedsstrategien. Spillerens ydre faktorer, såsom køn, vægt og højde, kan også have en indflydelse på spillerens præstation. Det vil sige, at en mand har måske større mulighed eller bedre mulighed for at spille med en bold, kunne kaste en bold ned i kurven, fordi mænd har mere testosteronniveau, har mere muskelmasse, deres nervesystem har mere eksplosivitet, hvilket vil sige, at de kan hoppe mere eller kaste meget stærkere med en meget bedre form. Derimod har kvinder ikke så meget testosteronniveau og mere fedt på kroppen, hvilket gør, at mændene er mere stærkere. Vi har brugt den humanistiske videnskabsteori ud fra en psykologisk synsvinkel, hvor der er fokus på individets mentale tilstand og forestillinger, som er med til at påvirke individets præstation i givne situationer. Hvordan påvirkes basketballspilleren? Og ud fra den humanistiske videnskabsteori har vi undersøgt, hvordan basketballspilleren bliver påvirket, og det har vi med en psykologisk synsvinkel, hvor vi har kigget på den psykiske påvirkning af spillerens præstation, hvor undersøgelsen omkring den psykiske påvirkning af spilleren har givet os en forståelse af, hvordan en spiller påvirkes, og det han eller hun i høj grad bliver påvirket af sit spændingsniveau. Hvordan ud fra matematiske beregninger kan vi forbedre basketballspillerens straffekast. Og for at forbedre basketballspillerens straffekast skal spilleren fokusere på to faktorer: boldens begyndelseshastighed og kastevinklen. For at finde disse faktorer er der blevet brugt to metoder. Den numeriske metode, og i det har vi brugt IT-programmet LoggerPro. Inden videre brugte vi matematisk modellering for at beregne og løse de forskellige opgaver. Koordination for præstation. Koordination har en stor indflydelse på spillerens præstation, fordi der er et straffekast af mange sammensatte bevægelser, som spilleren bliver sat overfor. Vi har brugt den humanistiske videnskabsteori, en psykologisk synsvinkel, for at undersøge, hvilken indflydelse koordination har på spillerens præstation. Ud fra den associative faktorer inden for opmærksomhedsstrategien, kan basketballspilleren blive påvirket af irrelevante og eksterne elementer, såsom tilskuer og larm. Denne associative atlet vil koble sig fra alt irrelevant, både internt og eksternt, og derved begynder med at fokusere på sit eget sind, det vil sige puls, åndedræt og ligesom det mål, denne person gerne vil fuldføre. Så denne associative atlet vil til mange tider skabe ligesom et tunnelvision mod for eksempel, lad os sige, en basketballspiller skal til at smide en bold ned i en kurv sidste 10 sekunder, og publikum er meget larmende, støjniveauet bliver højere og højere, medspillerne begynder med at ligesom at bakke op og begynde med at råbe og skrige osv. Denne spiller begynder med at skabe et tunnelvision, fokusere på alt andet end det der er udefra, og kun fokusere på sig selv, sin puls og den opgave, den her basketballspiller skal udføre. Derimod har vi den dissociative atlet, hvilket er en atlet, som kobler sig fra alt eksternt, som er irrelevant for ham, og derved på en måde kobler sig til noget internt, såsom en sang eller en historie, eller bare et eller andet, som den her atlet kan finde, og ligesom prøve at glemme smerten, eller glemme det her hår, den atlet er ved at gå igennem, såsom vedligeholdelse osv. Basketballspilleren har mulighed for at forbedre sit straffekast ved at kaste bolden med en begyndelseshastighed på 21,7 meter i sekundet, og kastevinklen skal være på 51,1 grader.
Disse to ting er den perfekte begyndelseshastighed og den perfekte vinkel, hvilket tilsammen resulterer i, at spilleren altid sikrer sig, at når han kaster bolden, altid vil komme ned i kurven. Og i vores tilfælde, i forhold til højde og kast osv., så har det været det perfekte kast. Koordinationen påvirker spilleren en del, og hvis spilleren ikke træner sin koordinationsevne, kan det være svært at gennemføre et vellykket straffekast, da det kan være svært at håndtere alle bevægelser sammen. Og det kræver rigtig, rigtig meget træning og øvelse, og til sidst kan det nogle gange ende med, eller resultere i, at spilleren derefter kan kaste bolden ved hjælp af øvelse og træning, og vide den perfekte vinkel og den rigtige begyndelseshastighed, at kaste bolden med lukkede øjne, og så få bolden ned i kurven, lige meget hvad. Og vi har fundet ud af, at for at en basketballspiller kan forbedre sit straffekast, skal spilleren for det første lukke alle eksterne samt interne elementer, der kan forhindre spillerens præstation. For det andet skal spilleren prøve at vedligeholde sit optimale spændingsniveau og ikke lade den stige. Det vil sige, så skal basketballspilleren holde fokus på boldens begyndelseshastighed samt kastevinklen for bolden. Samtidig er det en fordel for spilleren at træne sin koordinationsevne for at kunne håndtere alle de sammensatte bevægelser, der ligger under et straffekast.